YouTube. YouTube. Vi skal Hej YouTube. Det er mig Jennifer. Og det er mig Nadia, som hedder JN. Og i den her video, der har vi lige sat kødsovs over, som vi har lavet. Kan I se? Det kan godt sætte det klart, det er nu ikke også, men bare vent til det er færdigt. Og imens det er færdigt, så kan vi kan lave ja, fantastisk. Jeg tænker, at vi så videre. Ja. Og der er lidt til kom til sig. Og en chill. Og ja, det ved jeg. Nu skal vi sige lidt chill. Så er det bare i dag. Ja. Den har jeg også svært på. Nå, hvad så? Det går det nu. Kan I se? Jamen, ja. Som I kan se, så til det faktisk den er noget lidt for meget. Så vil jeg meget. Ja. Det står på bogen. Ja, forresten har lavet 2 andre videoer også. Ja, den ene hedder, det er faktisk ikke huske, den ene. Nej, Jennifer. Eller nej, det er Jørgens spotter. Et eller andet spotter. Nej, Jennifer laver en spotter på Nadia. Nej, det hedder det ikke. Jo, nej, det er der beskrevet. I kan gå til vores kanal, og så kan I se den. Ja. Det var så kød. Ja. Vi har også tænkt os måske at vise jer den her gruppe. Faktisk, Anne Gadegaard. Nå jo, vi har en ting, der siger til dig, Anne Gadegaard. Ja, der kommer ikke så mange videoer, fordi Nadia vil have flyttet langt væk, end vi prøver at godt vi kan. Men det er bare sådan lidt. Jamen, det er godt, det er for jer. Hun skulle langt væk, så det går ikke så godt med videoerne. Det kan godt være, det tager lidt tid. Men vi lukker ikke vores kanal, vi er ikke sådan nogle tabere. Men vi glemmer til vores skoleord, så derfor bliver vi ved med at lave nye kanaler. Så det er sådan lidt. Det kan ikke blive at lukke os ind på vores. Eller vi skal ikke skoleord, og så bare med det. Altså ikke i det her så. Ja. Så var det vi også lige vil sige en ting til jer andre, som alle, hun har jo fortalt jeres navne på de andre fans, som er sikre, eller hvad man kan kalde det. Ja, det synes jeg er rigtig søde. Husk at like og abonnere. Ja, tror jeg. Det er rigtigt. Og så er vi glade for, at I gerne vil se den her video. Det kan godt være, den er lidt kedelig, og vi taler måske også lidt med. Nej, det er min far, så må vi gøre. Kan I se? Nadia er helt ude med den virkelig rigtig sjov. Ja, det er rigtig godt. Det er lidt sådan tomat på mig, og sådan noget. Og der er lidt her højt ud. Ja. Ja. Og bare en sted video, så kan jeg tælle til 10, hvis jeg drikker et glas cola, vil I høre?
Mm. Så det var. Håber, at den skal vi sådan til mig. Ej. Ja. Ej, det koster rigtig penge, så vi se, hvad det er. Ja, det kan faktisk være godt. Ja. Så kan vi lige stille den her. Ja. Lige der det. Så nu skal vi jo lige. Og så lige tage det. Ja. Så kan I se her. 5 plus. Nej, det er nummer 2. Vi ser den her, så kan vi så kan I se, at vi så er det sådan nogle kymser. De er for larme. Så. Det er lige til at så. Det er min lille søster, så derfor er der også nogen, der er så lidt. Ja, og så skal jeg sidde her. Fordi jeg skal sidde her også. Ja, hjemme med jeg. Ja, så kan jeg se noget af den. Og det skal jeg. Ja. Jeg har ikke sagt, at jeg skal med. Jeg har bare i 8 minutter og 23 sekunder. Jeg kunne ikke det. Jeg skal sådan lidt mere. Ja, det gør jeg også. Ja, og så kan jeg lige filme der ud her. Sygt øjeblik. Det er fordi, du skal få dem med. Du skal sidde helt dernede. Ja, det er min skole. Det er lige for min spøjse. Og undskyld farve. Ja. Så der er bare sådan der. Ja, det er helt skidt. Sådan der. Ja. Og så vil jeg faktisk sige tak, fordi I var med, og det var den gemme, som har været så lige med saltet. Og ja, alt det der hænger dernede, som man kan se, det er Jennifers lille søsters. Ja, hun kan godt lide at lege med alt muligt, hun kan lave så, og jeg ved ikke engang selv, hvad det hedder. Faktisk ikke min lille søster. Det tror jeg ikke lige. Ikke fordi jeg har flere. Nå. Det er fordi, jeg bor ikke her. Og ja. Når det bliver det til her.
Jeg tror ikke kede. Ja. Måske hvis jeg trækker lidt tid ud. Eller det skal være så. Ja, det skal være så, og så er det fuldstændig. Nå, men så kan jeg lige se, hvordan det bliver. Så vi kan se her. Det er den her gang med her. Og her. Jeg kan se mig. Jeg vil vise det her. Sådan. Ja, så er det sådan en dyse. Ja, og så sæt. Jeg tror ikke, det kommer ud. Ja. Og ja, så er der mad. Er du sikker på, at det er det? Ja. Så. Ja. Ja. Og ja. Så er det noget, så kan I se, hvordan det ser ud, hvis det er færdigt. Ja. Så det er ja. Det var lidt. Det her, så skal jeg fortælle jer om, hvad der er i den kuffert. Ja, fordi det er, at der er selvfølgelig kastager, der er løg, og så kan vi fløjte, der er kastet, peber og chili. Og så er det gode tomat og sådan. Ja, og så så det bare. Det var alt for det her. Ja, I kan skrive op, så jeg har fundet ud, hvis jeg vil have det. Hej, hej.